Så er jeg simpelthen kommet til Wien. Cyklen er blevet samlet. Den har været pakket ned i den her kasse i mange små stykker. Og jeg har nu fået den samlet. Og det ser bare rigtig fint ud det hele. Hvis I vil følge min færd sådan ret præcist, så har I faktisk muligheden for at gøre det inde på den her hjemmeside. Så I kan se her. Adventure Bike Racing. Der. adventurebikeRacing.com og så skråstreg Free Peaks Bike Race. Og den står også hernede. Når I så kommer ind på siden, som er helt simpel, så er der et felt, man skal gøre noget i, og det er et felt, hvor der står, at man skal taste, hvem man gerne vil følge. Og jeg håber da, at det er mig, I gerne vil følge, og hvis det så er mig, I gerne vil følge, så kan I se her. Jeg har nummer 204. Så taster man bare 204 ind, og så forbinder den siden med den GPS, jeg har, så kan I simpelthen se, hvor jeg er henne. Så lige til at gå til. Jeg hygger mig rigtig meget indtil videre. Talt med en rumænsk taxichauffør, der var helt fantastisk. Så nu vil jeg ned og registrere mig, og ja, så går det løs i morgen. Hej hej!